Se, i 1956 mødtes fire unge, talentfulde danske mænd og fandt ud af, at deres stemmer klingede rigtig godt sammen. Det blev til starten på et fantastisk kapitel i dansk populærmusik. Sammen skabte de mange store ørehængere, og nogle af deres bedste sange er jo for længst blevet evergreens. Mandeleje, æselsangen og ikke at forglemme, Åre Marie, jeg vil hjem til dig. Disse fire unge mænd blev senere hen til fem. Det var Poul Rudi, Bent Werther, John Mogensen og Otto Brandenburg, som i 1958 gik solo og afløst af James Rasmussen. Mange år senere mødtes fire andre unge mænd. Fire andre danske mænd, og i to teaterkoncerter fortalte de hele historien om Four Jacks, og ikke mindst deres vidt spændende repertoire. Four Jacks var meget inspireret af en anden vokalgruppe, nemlig amerikanske Mills Brothers, og det kan man tydeligt høre i den næste sang. Sangen hedder Sometimes I'm Happy. Sometimes I'm happy, sometimes I'm blue. My disposition depends on you. I live on my Tusind tak til